Hallo. Hallo. Du taler med Laurits. Lav. Hallo. Du taler med Laurits. Godmorgen og velkommen til Radioavisen. Klokken er 7. Endnu en gang er danskerne blevet kåret til verdens lykkeligste folkefærd. Ifølge antropolog Ditte Bisgaard er der flere faktorer, der spiller ind. Befolkningen værdsætter velfærdssamfundet, som gør, at de føler en form for tryghed, og derudover mener danskerne også, at de er et frit folk, som kan gøre hvad. Hej, du taler med Laurits fra Bonnier Publications. Goddag. Jeg ringer til dig, fordi jeg har et godt tilbud på mandemagasinet For Him. Med tilbuddet får du lige nu 3 blade for kun 2 blades pris. Det lyder da meget godt, ikke sandt? Nej tak. Det lyder da meget godt, ikke sandt? Ja, det lyder da meget godt. Men din stemme lyder bedre. Hvad hedder sådan en ung lækker sag som dig? Laurits. Laurits? Sådan en har jeg aldrig prøvet før. Kan jeg ikke tegne et abonnement på dig? Jeg kan lige forestille mig, at du har en ung og saftig krop. Og dine baller. Åh gud, de er sikkert faste som stål. Det lyder da meget godt, ikke sandt? Men nu må det fandme stoppe. Græsslåmaskinen løber tør for benzin, og konen vil servere kaninæd til i aften. Det er da kraftedeme ikke noget at servere for en mand. Og så er det fede svin over i nummer 9. Han er ude på sin skide tuba non-stop i en hel time. Hvad fanden ligner det? Og så ringer du med dit lorte tilbud, dit ligegyldige menneske. Du må godt nok have et sørgeligt liv, din bøsserøv. Jeg ringer til dig, fordi jeg har et godt tilbud på mandemagasinet For Him. Med tilbuddet får du lige nu... Er det godt med dig? Hør nu her, knægt. Jeg er dødtræt af at blive ringet op i tide og utide af sådan nogen som dig. I har alle sammen et rigtig godt tilbud. Men oplyser I nogensinde om alt det med småt? Nej du, da jeg var ung, der var sat en ærlig sag mellem køber og sælger. Der var ikke noget fordækt i det. Undskyld, det var ikke en mening af... Hvorfor siger du undskyld? Siger du også undskyld til fruen derhjemme, når hun laver klumper i sovsen? Nej. Nå, nej. Spøj til side. Du sagde, du havde et tilbud. Jamen, så lad mig da høre det. Ja. Med tilbuddet får du lige nu 3 blade for kun 2 blades pris. Det lyder da meget godt, ikke sandt? Det lyder da meget godt, ikke sandt? Nå, det var måske nu, jeg skulle svare. Jamen, sig mig engang. Læser du altid din tilbud op på den måde? Hvad gør du så, hvis folk ikke svarer? Går du så bare i stå? Ja... Jamen, for pokker, knægt. Hvis jeg nu bad dig løbe ud på gaden med en rose i røven, vil du så også gøre det? Nej, det tror jeg ikke. Nå, det ved du ikke engang, om du vil gøre. For delen da. Hvor er din selvrespekt? Man har da lov at sige fra.
Og tænk engang, hvis ikke du stod og læste op af et stykke papir, så kunne det være, at du fik solgt noget. Ikke? Alting behøver ikke at være så kontrolleret. Undskyld, det er bare nemmere sådan. Sig mig engang, knægt. Hvad står du overhovedet op til om morgenen? Jeg har Elsebeth at stå op sammen med. Og skulle det hende, at jeg ligger og snuger, så kan du tro, at jeg springer op som trold af en æske, når duften af hendes fantastiske boller og morgenkaffen kommer svævende igennem soveværelset. Ja, hun er god ved mig, er hun. Sig mig lige, det der blad, du prøver at prakke mig på, indeholder det noget om kunst? Nej. Det er noget mere om, du ved, damer. Nå, på den frække måde. Næh, jeg er mere til det skønne ved kvinder. Deres frodige former, det sanselige glød, og den berusende duft, og det fortryllende hår, der falder ned over den bølgende barm. Ja, altså ikke sådan, at jeg er en gammel gris, men jeg har malet kvindekroppe i mange år. Ja, det er måske ikke så velset. Men selvom samfundet forventer, at vi lever som herre og fru Danmark, så er det altså helt i orden at bryde reglerne lidt. Hvis jeg var bange for, hvordan samfundet reagerer på min kunst, så fik jeg ikke sat flere penselstrøg. Du ved, at man siger, at kvinder de skifter tøj flere gange, inden det går ud af døren. Altså, hvorfor er man så bange for, hvad andre tænker? Det vil for at blive accepteret. Ja, kære ven da. Selvom en kvinde tager den grimmeste kjole på, så hun ligner en indsnøret skinke, så vil en rigtig mand der stadig acceptere hende. Er du ikke enig i det da? Det ved jeg ikke helt. Det lyder ikke til, at du har den største erfaring med kvinder. Du har måske svært ved at finde din drømmekvinde. Men hun er et sted derude. Man skal bare åbne øjnene og give slip. Det hele handler om at finde hende, som netop du er glad for. Det lyder meget rigtigt. Du kan ikke gemme dig bag alverdens rutiner. Og slet ikke bag de ord, der står på dine sælgerpapirer. Du er nødt til at improvisere. Slip din indre hanhund løs og vis verden, hvem du er. Det kan du godt have ret i. Men desværre, knægt, så er jeg nødt til at løbe nu. Forresten, så tror jeg ikke rigtigt, det der magasin, det er noget for mig. Men pas nu godt på dig selv, min dreng, og så rigtig held og lykke med det hele. Farvel. Er alt, som det skal være herinde? Den er helt perfekt.